Vi ikke sidde her? Nå, der er et enkelt plads. Mange tak. Det er bare fordi, at jeg savner mig. Ja, Markus Hansen. Mit navn er Otto Hoffmann, og det er Lennart. Jeg var med samme tog som din kone og datter. Hvad ved I? Jeg synes, du har krav på at vide, at det ikke var en ulykke. Hvorfor siger du, at det ikke var en ulykke? Ham her. Men han skyndte sig af på den station sekunder inden ulykken indtraf. Til Kurt Tandem Olesen, der er præsident for rockergruppen Riders of Justice. Det var et attentat. Jeg beder om at finde alt, hvad jeg kan for rockergruppen Riders of Justice. Det er Emmentaler, vores face recognition ekspert. Det er, når der er god til at finde ting. Er det noget, I kan, uden at ligge spores? I har fattet, det er det nemmeste for dig i verden. Det er det nemmeste for mig i verden. Og alle er med på, at vi nu er på vej ud og møde en psykopatisk rock. Nu snakker vi med ham. Har du slået nogen ihjel før? Det så i hvert fald ud som om, at... Vi har da ikke talt om at slå folk ihjel, Lennart. Det rocker. Det er jo ikke, fordi vi skal bombe ind på vuggestue. Vi er med. Starter med at placere buffer i fjeder. Ja, jeg kan bare godt lide os. Sådan, færdig. Anden klassen. Det er ikke let at slå alle mennesker ihjel. Specielt ikke første gang. De ved, hvad vi er, og det kommer ikke til at stoppe, medmindre vi dræber dem først. Hvad det sker for? Okay, klar.